Hej. En kort hilsen hernede fra Afrika. Vi har kørt hele morgenen, og vi har set gnu og kælve. Vi har set en stor elefantmor med hendes unge, der går og spiser grenene. Vi vil rigtig gerne bringe noget af Afrika med hjem til Danmark, så derfor ses vi den 7. marts i Billund Lufthavn, hvor vi rigtig gerne vil fortælle lidt om, hvordan det er at rejse i Afrika, hvad vi i Afrika Tours gør for at bidrage til at beskytte meget af den her vilde natur, som vi ser omkring os nu, og generelt bare have en god aften. Derfor ses vi den 7. marts i Billund. Vi glæder os hele teamet bag Afrika Tours vil være der. Vi ses derhjemme. Hej!